Hej maman. Jeg laver lige den her video til dig. Men den bliver nok offentlig åbenbart. Så kan den også blive set af dem, der har holdt dig i et stykke tid. Jeg har faktisk blevet bedt om at lave det. Af mine engle. Jeg har fået beskeder flere gange i løbet af de sidste få uger. Så jeg laver den her video, fordi jeg er lidt bekymret for dig. Du bor jo for langt væk. Og den gruppe der har haft det travlt med alt det mindgame og alt det mobberi, alt det chikane. Jeg kan se, at de bliver ved med at fortsætte. Jeg har skjult det for dig. Jeg har ikke fortalt dig noget om noget indtil nu. Men jeg kan både se det på dit udseende, og når jeg divinerer, får jeg klare beskeder på ting, der foregår i dit liv, om hvordan du har det. Jeg har prøvet på at indirekte advare dig, men tingene skal jo på banen på et eller andet tidspunkt. Jeg nævner ikke nogen navne her. Ikke også? Og jeg vil heller ikke have, at du bliver bange for noget eller nogen. Det er bare en lidt mere tydelig advarsel. For at du skal passe mere på. Før tingene bliver alt for grimt. Okay, min engel? Jeg kan se, at der bliver sendt muligvis en ildtegn, en bedre, din vej. Men hans intentioner er langt fra gode. Jeg bliver fortalt, at du skal lade være med det til nogen som helst indtil marts, april næste år. Okay? Du må gerne tale med folk. Lad være med at gå ud med nogen, du ikke kender. Heller ikke få en kop kaffe. Og når du går ud med dine venner, hvis du ikke kender dem ordentligt, lad være med at trække dig fuld. Og lad være med at tage hjem til dem. Okay? Det er lige meget om det er piger og drenge. Det er lige meget hvem de er. Ikke også? Hvis du ikke stoler på dem 100%, hvis du ikke har kendt dem mere end nok, så lad være med at være alene med dem, gå ud med dem, eller lyt til, hvad de har at sige. De er en gruppe kriminelle. Ikke også? De fisker efter kvinder og piger. De mobber dem så meget, chikanerer dem så meget, at de bliver så deprimeret til at give slip på alt. Og når det sker, de finder på et eller andet måde at gøre hvad som helst med den. Så jeg tror også, altså jeg har siddet og observeret i 3-4 år. Jeg tror på den gruppe er de samme mennesker, som arrangerede telte, dengang vi boede i Sæby, og blev ved med at ringe til mig. Ikke også? Og ville få mig ud til at tage billeder af mig og bruge mig som model. Og gud hvad? Gæt hvad? Det var ikke noget modelbilleder. Hvis jeg havde taget afsted til en af de invitationer, havde jeg godt nok været lukket ind i en af deres pornobrancher. Helt sikkert.
Så hvis du ikke kender nogen, lad være med at gå ud med dem, lad være med at drikke noget, de giver dig. Lad være med at date nogen. Og jeg vil have, at du kommer hjem til jul, så kan vi tale godt og grundigt om tingene. Og du skal ikke være bange. Du skal slet ikke være bange. Det er rigtigt nok, at du føler dig ensom og alene der. Men hvis der har været tilfældet, at en fyr er kommet i dit liv før i tiden, og har bare forsvundet, den hedder ghosting på engelsk, jeg ved ikke, hvad det danske navn er. Ikke? Det er faktisk en af deres teknikker. Det er fordi, de vil gå dig på nerverne så meget. De vil banke dig ned så meget, at du giver slip. Du bliver så deprimeret. Du havner på gaderne, ikke også? Du bliver hjemløs. Du bliver arbejdsløs. Du vil tage livet af dig selv. De mennesker, de er både i okkulten. De har med magi at gøre. Og så har de også kontakter i pornobranchen. Og de kidnapper os. Kvinder og piger. Det er lige meget, hvor gammel du er. Bare du er lidt køn. Ikke også? Yes. Så jeg ser en videre. Hvis du ikke passer på, min skat, tingene kan godt gå lidt galt. Okay? Og det kommer til at være offentligt, for at bevise dem, at jeg ikke er bange. Og årsagen til, at jeg ikke har talt med politiet indtil nu, jo, jeg har. Men de har afvist mig, fordi jeg har ikke beviser nok. Årsagen til, at jeg tiger stille lige nu, det er fordi, jeg prøver på at løse konflikten på en fredelig måde. Okay? Uden at det går ud over resten af familien. Og indtil i det har jeg ikke sagt et år til nogen af jer. Til hverken dig eller de andre. Men lad være med at være bange. Lad være med at date nogen. Indtil marts, april i næste år. Og kom hjem til jul. Lad være med at tillade dem at lege med dit sind. Okay? Om det er veninder fra Midtjylland. Om det er folk, du møder i København. Om de er pædagoger. Om de er forretningsfolk. Det er jeg ligeglad med. Jeg laver den her video for at advare dig. Okay, skat? Fordi jeg får tydelig besked, at det er på tide, at jeg siger et eller andet til dig, så du passer på. Okay, min engel? Men husk, at du skal ikke være bange. Jeg ved godt, du er kommet i gang med at lære tarot. Så derfor, jeg har taget billeder af et par af de læsninger, jeg har lavet i aften. Og jeg vil sende den til dig. Okay? Yes. Så du må gerne kigge på de billeder og selv tolke dem efter din mavefornemmelse. Okay? Yes. For tingene ser ikke godt ud, hvis du ikke passer på. Lad være med at date nogen indtil marts, april i næste år. Lad være med at gå i seng med nogen. Lad være med at drikke dig fuld, når du er sammen med folk, du ikke kender og stole på. Okay? Ja, det var bare det, min engel. Og du skal vide, at jeg tænker rigtig meget på dig. Det gør vi alle sammen. Det gør vi alle sammen. Vi savner dig rigtig meget. Og jeg håber, at du kommer hjem her til jul. Okay? Og hvis du har bestilt astrologilæsninger, håndlæsninger, tarotlæsninger fra folk på nettet, de mennesker, de hakker sig ind på alle dine e-mail. De er eksperter i computer. De kan godt hakke. De kan godt manipulere. De kan godt skrive fra din e-mail. Og de kan godt
gøre alt, hvad de har lyst med din identitet. Og det er helt sikkert, at de allerede har gjort det. Ja. Men pas lige på dig selv, okay? Indtil vi finder en løsning. Ja. Hvad forventer hvem af folk, som ikke har moral, altså helt ærligt. Okay? Yes. Og husk, at du skal ikke være bange. Okay, mamma? Og brug mest tid med de folk, du virkelig stoler på. Ikke dem, du har mødt for nylig i løbet af de sidste 4 år. Okay? Jeg sender dig mange velsignelser, knusser og kram, og du må have det godt. Vi ses, min engel. Den her video, den er lavet til dig, men den bliver offentligt. Fordi de folk, der holder øje med min alt muligt elektronik, de må gerne også lytte til det. Og jeg bekræfter, at jeg vil løse tingene med fred og ro. Og jeg vil ikke have mere mind game. Okay, ingen af os har lyst til at tage til Rusland og blive til prostitueret der, vel? Vi lever ordentligt. Og alle de rygter, de har lavet om mig, min storesøster og familien, det virker ikke på mig. Slet ikke. Fordi dem, der kender os, ved, at de er løgne. Og du skal heller ikke lytte til folk. Okay? Lad være med at tillade dem at gå der på nerverne. Fordi jeg så dig sidste gang over webcam. Jeg kunne ikke lide den måde, du så ud på, min skat. Du var meget stresset, meget deprimeret. Jeg ville have fortalt dig der. Men, jeg ville ikke... jeg sagde ikke noget for at beskytte dig, ikke også? Men det var lidt dumt. Så kom hjem til jul, så kan vi tale sammen. Okay, skat? Pas rigtig godt på dig selv. Vi ses.